cannot stand it no more. Wasting time, oh, I've done the crime, and now I have to do the time. Bankordet, det er nogle gutter fra fængslet, som er på udgang, og så er det dem, som er fortsat med at synge, efter de er blevet løsladt. Nu har de så lavet deres egne numre, som udkommer på CD. Altså det er direktoratet og politiet, der bestemmer, hvem der kan komme ud og synge, og hvornår man kan komme ud og synge. Og man har ikke sin første udgang med koret, så man er ligesom i et udgangsforløb, og der har aldrig været nogen, der har smuttet væk fra en koncert. In the prison, they want me to piss in a cup. Feels like I weighed on my shoulders. My mind can't get any colder. I've been crying, oh, I've been crying for too long. I cannot stand it. Man skal komme, hvis man har lyst til at finde ud af, om der findes mennesker bag ved forbrydelserne. Hvis man er nysgerrig på at få et andet billede af, hvad folk, der sidder i fængsel, er for nogle mennesker. Jeg var ligesom blevet gemt væk, og mens jeg sad inde, havde jeg overbevist mig selv om, at der ikke var plads til mig udenfor. Efter en koncert, når folk kommer hen og giver en hånd og siger, hvad er det en god tekst, du har skrevet, eller hvor synger I dog godt, eller I, hvor har det rørt mig, så får man stille og roligt troen på, at der er plads til en, når man en dag kommer ud igen. I've been crying for too long. I cannot stand it no more.